Kasper. Kan du slet ikke tænke på de små børn nede i Afrika? De skal også have vand for at overleve. Prøv at se, nu har du lige dræbt de 2 små børn. Hvad har du med det? Nej, det tænker jeg godt nok heller ikke. Og derfor sætter jeg kryds 1 mere. Kryds. Og det bliver du ved, hver gang du tager noget vand. Patrick. Tænker du slet ikke på de små børn, der kunne have fået vand og overlevet, hvis du havde brugt det bitte skyld til pis? Undskyld. Prøv at se her. Se hvad der sker med den her bitte unge nu. Nej, du må ikke. Død? Han er død, fordi han ikke har fået dit vand. Ja. Godt, Kasper. Du har endelig lært princippet i at spare på vandet. Prøv at se, hvad der sker med de små børn nu. Det må jeg sige. Du har godt nok lært meget, Patrick. Fra den store skyld gik du til lille skyld. Det var flot. Tænk på de små børn nede i Afrika, der kan få rent vand nu. Se så her. Så er han glad, for han har fået sit rene drikkevand. Helvede, Christine. Prøv lige at tænke på de små børn, der går overlevet. Men hvis det vand, der er fyldt der løb der. Sådan der. Det burde du lige tænke over. Er du en kraft? Nu står du kraft. Nej, okay. Det var også dejligt. For helvede. Kasper. Prøv at tænke. Åh, Gud. Ej, helt ærligt, nej. Helvede, Christine. Hvor er jeg tænkt på de børn, der går overlevet med det vand, du lader løbe der?
Det var meget godt det der, Patrick. Du brugte det lille skyld i stedet for stor skyld. Se, hvad der sker med babyen i Afrika nu. Den er glad. Sådan. Og det bliver de også, hvis I bruger det mindst vel.